Kalder. Julie her. Jeg er klar til mission. Jeg orker ikke at holde jul i 40 graders varme med far i alt for små badebukser. Så julemissionen er: få far i julestemning og holde en rigtig hyggelig jul herhjemme. Ja, det er faktisk en god idé. Julies julemission. Ej, det får jeg aldrig far med på. Far shopper nyt, stort og dyrt på nettet. Årets julefarve er gul, og Flux bestiller han nyt plastik gulepynt, som de kan tage med på all-inclusive jul sydpå. Julie har ikke lyst til jul i 40 graders fugtig varme med far i meget små lykre badebukser. Og i bedste agentstil planlægger hun julemissionen for far i julestemning og holde jul hjemme. Men missionen må unægteligt gå til det mørke loft, hvor alt det gamle, hyggelige julepynt ligger, men hvor der ofte høres en mystisk puslen fra. På loftet bor nissen Nis, sammen med alt det andet gamle skidt og skrammel, som smides væk. Han er blevet overflødig i et moderne forbrugsjul, så da Julie afbryder hans middagslur, er det ikke venskab ved første blik. Hvis Julie skal have Nis med på sin julemission, må hun først bestå den store nissetest. Og kan mennesker overhovedet det? Lykkedes det Julie at gennemføre sin mission, stoppe forbrugshjulet og få far i god gammeldags julestemning? Advarsel. Der vil blive opfordret til genbrug og nedsættelse af generelt forbrug under forestillingen.